house, cause I'm an albatross. I'm an albatross. Hvad så YouTube, og velkommen til min første YouTube-video. I den her video, der kommer jeg egentlig bare til at spille Goat Simulator, hvor jeg skal op i duelarenaen og fight med nogle geder. Og jeg vil gerne have, at I sender mig noget feedback, bare lige for at se selv, hvad I synes om min video, om der er noget, der skal redigeres, og så videre. Om I er tilfreds, eller hvordan I så er. Men ja, den her gang, der kommer jeg til at duel med nogle andre geder, hvis I kender Goat Simulator. Jeg vil altid sætte et link til andre videoer, og sådan noget. Men vi starter bare. Så altså bare... Ja, vi spiller bare helt normalt, uden nogen mods eller noget. Det er så mig. Ingen lidt dyrt. Jeg hopper faktisk rimelig godt. Anyways, bare lige for at starte det op, for det er min første YouTube-video, så jeg vil bare lige gerne gå lidt rundt. Hvis I ikke selv kender Goat Simulator, så vil jeg bare lige gerne vise jer, hvad man kan og sådan noget. Det er selvfølgelig at ødelægge alle tingene, så men det handler normalt bare om at lave missioner og hygge sig. Der er også nogle, for eksempel den der, den gør forskellige ting. Jeg vil ikke lige vise det, for det tager alt for lang tid. Men ellers så ligger der nogle guldting rundt omkring, dem kan I også tage. Jeg kan lige vise jer en af dem, hvis I nu skulle til at spille det en dag, så ligger der faktisk en her. Hvis I bare, det her man kommer i live, så er det bare her man starter. Så bare bag ham der, så burde der ligge en lige der bag ham. Anyways, lad os springe over til duelarenaen. Og hvis I selv nu skal over og hygge jer derovre, det koster kun 10 euro på Steam, så hvis I selv skal hygge jer derovre, så er det her I spawner, så skal I bare løbe derover. Så følger I bare den her sti her. Så følger den bare hele vejen. Helt op til enden. Og så her, så kan I se, der er ligesom sådan en... Ja, hvis I kan se det. Så derovre, der er duelarenaen. Så ja, vi starter bare. Is that a goat? No, it's not. Nå, er vi allerede startet? Okay, now let me show you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. Og vi er allerede i runde 3. Come on, go. Don't be that retard. 10 out of 10. Would watch again. Yeah, 10 out of 10. I hear it. Nej, det er bossen af dem alle sammen. Han giver mig klø. I'm coming just to mess it all up. Oh, I won! Så hvor tyk jeg er. Hvad? Har jeg ikke... What the fuck? Vandt jeg ikke lige? Nå, så jeg skal ham helt ud, så jeg slet ikke kan se ham mere. Det bliver sgu let, når jeg lige får nogle... Oh, nice. What's up? 10 out of 10. Would watch again. Nej, ikke ever. Han kan komme. Han kan komme. Move. LOL! Men ellers vil jeg bare sige rigtig mange tak. Jeg bliver sindssyg. I came in like the way. Yeah, man. Okay, nu er vi færdige, og om det er King. As you see, men ellers vil jeg bare sige rigtig mange tak på grund af, at du så med. Jeg håber, du vil dele det med dine venner, og give mig lidt feedback på min første video, og så håber jeg ellers bare, at du kunne nyde det. Og jeg vil gerne have, at du liker, hvis der er mulighed for det, og subscriber på min kanal, da det først er min første video. Men ses! I came in like a wrecking ball. I never